refill. Refill betyder simpelthen, at fadet har været brugt til noget andet, for eksempel indeholde amerikansk whisky. Og i Skotland, jamen, der vil man gerne spare, så derfor tager man til USA og laver en aftale med de amerikanske destillerier om at købe deres brugte fad. I Skotland, der samler man så fadene igen og påfylder så sin egen skotske råsprit, og der får man så for eksempel et refill hogshead, det vil sige et nybygget fad, som indeholder skotsk råsprit, og efter 3 år, jamen, så må man så kalde det whisky, og så kan man så vælge, hvornår man vil aftappe det. Og det betyder så, at den skotske whisky får noget smag fra det amerikanske whiskyfad, hvilket betyder, at det tilhører lidt vanilje, lidt noter af karamel med mere, og giver en super lækker tilførsel til den skotske whisky.